Det er sgu da ham, der er landmand. Halløjsa. Jeg hedder Troels. Jeg er landmand. Er det ham fra Landmænds Fjernærlighed? Ja, det er det! Nej, er det rigtigt? Nu skal jeg bare lave en lade. Jeg har bare på fornemmelsen, at hun gør et eller andet sindssygt. Nej. Det bliver sgu for meget for mig nu. Nu kommer det over. Altså, jeg tror virkelig, Frederik, at jeg er ved at slå op.